det delen fløjt med bleven jul. Og Helge, hvad laver du? Du skal ikke stå og pille i diamanterne. Nej. Kom herover. Ja. Og nu skal I høre her, Helge og så mig, vi er taget på kroferie. Nej, det er herregårdsferie, lidt skal. Helge, min søster tog altid på kroferie. Vi er også på kroferie. Vi er på kroferie. Vi er på kroferie, og det jeg godt vil fortælle Helge, at han måske kunne ønske sig en julegave, det er nemlig, at herom bagved, der kan I se, der hænger krofatter og kromutter her på krogen. Og jeg tænkte, Helge, at vi måske kunne få lavet et portræt af mig. Ja. Jeg kunne sætte krokis. Jeg kunne sætte krokis, og så kunne der komme en maler, og så kunne han male. Bare sådan en lille en. Nej, Helge, det skulle være sådan en til en. Det er jo et vægmaleri, lille skat. Ja, hvad så, Helge? Ja, jeg synes, hvor skal det så op henne? Det skal der hænge hjemme i stuen, Helge. Jeg synes nærmest, jeg har rigeligt i originalen. Helge, nu styrer du dig. Ja. Glædelig jul her fra Nørre Bjørsborg.